Hvem er sygeplejersken? Hej, jeg hedder Trine, og jeg er sygeplejerske på hjertemedicin sengeafsnit, og her har jeg været i 15 år. Ja. Hvad kræver dit arbejde af dig som sygeplejerske? Mit arbejde kræver, at jeg er 100% engageret, når jeg er her. Det hjælper ikke, at man kommer og tænker, at man har en off-dag og kan sådan skulke sig igennem dagen. Det er der ikke plads til overhovedet. Vi har med syge mennesker at gøre, og der er man nødt til at være 100% fokuseret. Vi giver en masse medicin, som er meget følsomt. Så også når man står og doserer medicin, skal man være meget opmærksom. Vi kan lave mange fejl, som kan have fatale konsekvenser for patienten. Så det kræver, at man er på, både sådan, hvad kan man sige, fagligt, at man ved, hvad det er, man laver, og ikke laver noget, man ikke har prøvet før, men også sådan rent mentalt, at man er frisk. Hvad er det værste ved dit arbejde? Det værste er, når vi har rigtig mange dårlige patienter samtidig, fordi vi ikke er hænder til at kan være der for dem. Og sådan en uge har vi lige haft her i sidste uge, som har været forfærdelig, hvor vi har haft alt for mange dårlige patienter på én gang. Og det gør, at man simpelthen er nødt til at nærmest gå fra den ene stue til den anden, velvidende, at når jeg går fra den her stue, så burde der være en derinde ved patienten. Og det er ikke rart. Det er det værste. Det er, når man føler sig utilstrækkelig. Hvordan er forholdet mellem en sygeplejerske og en læge? Altså nu kan jeg jo kun tale for, hvordan vi har det her. Her har vi et rigtig godt samarbejde. Vi har nogle læger, der har været her i mange år, og som er meget erfarne. Og det er et meget tæt samarbejde, vi har, og vi er meget afhængige af hinanden. Lægerne kan ikke stå alene her, og sygeplejerskerne kan ikke stå alene uden lægerne her. Så rent tværfagligt arbejder vi rigtig godt sammen. Vi er også en afdeling, der modtager patienter hele døgnet, og ikke nødvendigvis har en læge til rådighed hele tiden. Så man skal starte behandlingerne hurtigt, kan man sige, og oftest inden lægen når herop. Så derfor har lægen jo også, kan man sige, er nødt til at have stor tiltro til sygeplejerskerne her. Så vi har et rigtig godt samarbejde. Hvor mange timer arbejder du om ugen? Jeg arbejder 32 timer om ugen. Vi arbejder 8 timer ad gangen, alle vores vagter. Så jeg har sådan i gennemsnit 4 arbejdsdage om ugen. Jeg har 3 små børn, så derfor har jeg valgt at være lidt ned i tid nogle år. Bliver du påvirket mentalt af dit arbejde? Ja, det gør man. Det kan man ikke undgå. Nogle dage gør man selvfølgelig ikke. Altså man kan sige, man kan også blive påvirket positivt. Det gør vi rigtig tit. Og mange af vores patienter, som er rigtig glade og meget tilfredse med den pleje, vi kan yde, og man får mange søde ting at vide. Det er rigtig positivt opløftende. Men man kan også have en dag, hvor, som jeg beskrev for eksempel i sidste uge, der kunne man gå hjem hver dag og lægge sig til at græde, hvis man havde, hvis det var det. Og man kan sige, at det er noget, man lærer med årene, at det ikke hjælper noget, fordi at man er nødt til at tænke på, at man har gjort alt, hvad man overhovedet kunne, og lige så godt man overhovedet kunne. Og der er nogle andre ydre omstændigheder, der gør, at man ikke kan arbejde på en anden måde. Men det kan godt være svært, og det er aldrig sjovt, når man ikke slår til. Hvorfor valgte du uddannelsen? Jeg valgte uddannelsen, fordi jeg er rigtig glad for at arbejde med mennesker. Jeg kan rigtig godt lide at have kommunikation med mange forskellige slags mennesker. Og så havde jeg arbejdet som afløser på et plejehjem, hvor jeg synes det var enormt befriende og dejligt at hjælpe et andet menneske, som havde brug for hjælp. Så derfor valgte jeg at søge som sygeplejerske. Hvilken uddannelsesvej tog du, og hvor lang tid var uddannelsen? Jeg har haft en folkeskole, og så har jeg gået i gymnasiet, og så var jeg ude at arbejde nogle år på plejehjem, jeg var ude at rejse, jeg var på højskole, og så søgte jeg ind som på sygeplejerskeuddannelsen. Jeg læste, det tog 3 år og 9 måneder.